Yesterday, the sky looked sweet when we dropped a big bomb at our feet. And sometime soon, we all might tune to space and continue with another zoo. Work and pace for paper face. Spend it wisely and keep it safe, because the human race is a non-stop race with too many trials but no real case. Something about this second, something about this hour, a takeaway. Så er jeg tilbage i skoven ude ved Ebeltoft, og jeg skal have prøvet mit nye kamera, og så må vi se om jeg finder noget i dag. Det er ikke sikkert. Jeg har jo fundet en masse fine effekter her det seneste lange stykke tid herude, nu hvor det ikke er muligt at gå på marker. Og i dag skal jeg prøve at gå langs den gamle sti hen mod festpavillonen. Så har jeg dagens første fund, og det er en 5 kroner. Lad os se. Fra 1975. Ikke det super spændende, men det er der. Så videre i projektet. Så har jeg fundet dagens anden mønt. Heller ikke noget gammelt. Skal vi se, kan jeg se hvad dato det er på den her? Det kan jeg ikke lige nu. Men det er en gammel 25 øre. Jeg viser billeder, når jeg kommer hjem. Nu har jeg dækket det her område langs den sydligste kant. Tager jeg lige en lille pause, og så bevæger jeg mig om på den anden side af pavillonen derovre og giver det et forsøg der, fordi jeg har kun fundet 2 mønter indtil videre, og det er ikke det store, plus et par knapper. Så kom mit næste spændende fund frem. Et fingerbøl på et af de steder, jeg har gået rigtig meget her det seneste stykke tid. Synd det ikke er i så god stand, men det er bedre end ingenting. Så fandt jeg sgu et låg til en Madame Blå kaffekande, hvis nogen skulle være interesseret. Og jeg undskylder, hvis man ikke rigtig kan høre, hvad jeg siger, for det blæser af HT. Så blev det efter frokost, og jeg har jo faktisk gået rigtig lang tid uden at finde andet end en nuværende dansk 1 krone fra 93. Og det har jo ikke været så spændende. Men endelig kom der bare lige lidt gammelt op. En gammel delfin 1 øre i forholdsvis god stand. Men jeg skal lige hjem og have den rengjort, så jeg kan fortælle noget om alder på den. Videre til næste projekt. Så har jeg været ude i cirka 1,5 time nu, og nu er det ved at være tid til at komme hjem. Jeg er tilbage ved min bil og har dækket et lille område om bag ved pavillonen og gået en lille smule ned langs den ene side her. Og så viser jeg lige kort igen, hvor det var jeg lagde ud med at gå. Det gjorde jeg der. Det er begyndt at blive lidt koldt, synes jeg. Og jeg trænger til at komme hjem og få en kop kaffe. Men jeg slutter lige af med at vise, hvad det var, der blev fundet den her gang. Der blev fundet en fin 5 kroner fra 1975. Ikke det ældste, jeg har fundet, men de er nu sjove at finde, og de giver et godt signal. Så var der en 25 øre, som jeg desværre ikke lige kan se dato eller årstallet på. Og så var der en delfin 1 øre, som jeg lige skal hjem og have renset nænsomt, så jeg kan se, om der er et spændende årstal på den. Og der var en nutids 1 krone og et fingerbøl. Ikke de store fund, men det har nu været rart at være ude og lige svinge bippinden efter en omgang influenza. Så jeg takker af for den her gang, og jeg håber, jeg har noget mere spændende at vise jer næste gang, jeg uploader en video.